IT-univers startede med et par lokaler på Amager. Vi holdt PC-kørekortkurser. I løbet af meget kort tid havde vi mange lokaler og undervisere, og i løbet af årene, der fulgte, havde vi tusindvis af kursister. Da markedet for PC-kørekort blev mindre, var vi i gang med at undervise medarbejderne på hospitalerne i IT, og vi holdt kurser for private virksomheder. Fra 2006 har vi holdt mange kurser i IT-formidling og certificeret i hundredvis af undervisere. Et forlag kom til, og vi har i dag udgivet mere end 50 titler. IT-univers producerede instruktionsfilm til YouTube, og i dag har over 30.000 kigget. De andre sociale medier kom også med i IT-universets forretning. IT-univers producerede e-læring til kunder om kliniske systemer og Office og SharePoint. Nu er det interaktiv e-læring, der er i fokus. Vi udvikler bl.a. e-læring til stat og regioner. IT-univers har etableret en online læringsplatform, hvor vi fremover tilbyder undervisning i kombination med e-læring. Det er super spændende at anvende forskellige medier til at gøre undervisning endnu bedre for vores kunder.